Kender du det, når du har ondt i ryggen eller nakken, og det føles som om smerten aldrig helt forsvinder? I denne video vil jeg på en let måde forklare dig 5 ting, 5 ubalancer, der kan gøre rygsmerter kroniske. Og selvfølgelig vil jeg lære dig øvelser, du kan lave derhjemme for at forbedre det. Det bedste af det hele er, at du ikke behøver at være ung, slank eller særlig smidig for at forbedre din ryg med gode bevægelser. Hey, that's pretty. Når vi taler om stivhed, betyder det, at vores rygsøjle har dele, der ikke bevæger sig ordentligt. De er lidt låste, lidt blokeret, og vi mærker det med tiden. Man tror, man bliver mere stiv, at det skyldes alderen. Men for vores rygsøjle begynder problemet, når disse blokeringer får andre dele til at arbejde, får andre dele af rygsøjlen til at bevæge sig mere, end de burde. Vores rygsøjle kompenserer for denne blokering ved at overbelaste andre dele. For at gøre det endnu nemmere at forstå, vi har dele af rygsøjlen, der skal løsnes, og andre dele, der skal arbejde mindre. Det er sådan, vi skaber balance. Det er sådan, vi lindrer smerte på en nem måde. Det vi skal gøre nu er øvelser for at løsne de 3 vigtigste punkter. Vi vil afhjælpe de 3 største blokeringer, der findes i vores rygsøjle. Skal vi tale om noget godt? Kom med mig. Den første blokering er her, hvor rygsøjlen begynder. Det er toppen af rygsøjlen. Vi vil forbedre dette område på en nem måde ved at lave en slags behagelig udstrækning. Du skal føre hovedet bagud. Bemærk, at det ikke er hagen nedad eller hagen opad. Det er simpelthen som om du trækker ansigtet lige bagud. Prøv at holde den position. Lav den bevægelse og mærk, hvordan det føles for dig. Tip. Hvis det bliver svært at holde den position, læg en hånd her på hagen, og den anden hånd støtter albuen her nedenunder. Gør det, som om du tænker. Prøv at holde denne behagelige position. Du vil mærke, at halshvirvelsøjlen allerede strækker sig. Den bliver længere. Det giver endda en følelse af aflastning. Prøv at holde denne position i 1-3 minutter. Prøv at puste ud, og hver gang du puster ud, så slap af. Slap mere af i skuldrene. Se bare. Pust ud. Slap af i skuldrene. Du kan gøre det foran spejlet de første gange, for at se, om hovedet ikke bevæger sig tilbage. Hvis det gør det, skal du bare føre det tilbage igen. Hvis hovedet bevæger sig tilbage, skal du bare føre det tilbage igen, så langt det føles behageligt. Hver gang du ånder ud, slap mere af i skuldrene. Lidt efter lidt vil denne position føles mere behagelig. Og den vil give en fantastisk følelse. En virkelig fantastisk følelse af lettelse og afslapning i din nakke. Og når vi slipper, vil du mærke denne lettelse i hele rygsøjlen. Fra 1-3 minutter. Når du bliver træt, så stop bare. Det er ikke så vigtigt at holde øje med tiden. Den anden blokering er i området omkring skulderbladet. Det er samlet, det vi kalder skulderbæltet, som omfatter skuldre, skulderblad, brysthvirvelsøjlen og ribbenene. For at forbedre alt dette, skal vi lave en nem øvelse. Det er også bevægelse. Det er en behagelig, vedvarende udstrækning. Stræk armene ud, lav et thumbs up her, og uden at bøje albuerne, langsomt pege tommelfingrene bagud. Du vil mærke brystet åbne sig. Lav denne bevægelse, indtil du får den behagelige fornemmelse, som når man strækker sig om morgenen, lige når man vågner. Bemærk, at ideen her er, at du samler skulderbladene bagpå. Se lige mine skulderblade. Se. Det er som om, de rører ved hinanden, som om de bliver presset sammen. Og så igen, langsom afslappe vejrtrækning, når du ånder ud. Prøv at slappe af i skuldrene. Lad skuldrene falde ned mod gulvet. Du skal ikke tvinge det. Bare slap af. Følg din egen rytme. Også denne position bliver gradvist lettere. Hvis du har brug for det, kan du tage det lidt ad gangen, og hvis følelsen af at strække sig forsvinder, kan du gå lidt længere. Bliv her i kortere tid, denne gang fra 30 sekunder til 1 minut. Når du kommer tilbage, føler du så, at dine skuldre sidder bedre, eller føler du dig mere elegant? Og vigtigst af alt, mærker du hele rygsøjlen mere løs, mere afslappet, mere fri. Det er det, vi arbejder på. Den næste øvelse. Øvelsen udføres siddende, og vi vil forbedre den nederste del af rygsøjlen, korsbenet.
Ikke? Det er det sidste hovedområde, hvor vores rygsøjle ofte bliver blokeret. Du skal bruge en stol og et bælte. Sæt bæltet rundt om knæene. Du kan trække det lidt længere op. Sådan. Sæt det over knæene. Sæt dig på en mere elegant måde, med ryggen mere ret. Et nemt tip er at sætte sig med numsen skudt lidt bagud. På den måde. Sådan vil du se, at rygsøjlen bliver mere lige, uden så meget anstrengelse. Brug lidt kraft, som om du vil strække bæltet og sprede knæene. Brug kun lidt kraft. Du vil mærke musklerne her ved hoften og bagdelen arbejde. Tæl til 5. Slap af og bevæg dig kun lidt. Du gentager denne sekvens 10 gange. Kom så. Tæl til 5. Mærk musklerne arbejde. Du skal ikke overanstrenge dig. Slap af. Slap af og bevæg dig kun lidt. Den vigtigste bevægelse, jeg vil have dig til at lave, er denne drejning. Du behøver ikke dreje meget. Det er bare for at løsne op, hjælpe med at frigøre korsbenet. Når du bruger kraft, åbner musklerne ledene. Når du slapper af, løsner bevægelsen op. Det er som at smøre med olie. Lav denne bevægelse 10 gange. Jeg er målløs, chokeret, herregud. Den næste faktor, der kan få rygsmerter til at blive kroniske, er muskelspændinger. Når denne muskel eller flere muskler begynder at ophobe spændinger. Det sker enten på grund af en irriteret nerve, som vi kalder hyperaktivering, eller koaktivering af denne muskel, eller på grund af spændingspunkter i musklen, som prøver at beskytte sig mod smerten. Det er det, vi kender som triggerpunkt eller myofascielt punkt. Sagen er, at når en eller flere muskler begynder at ophobe spændinger, øger de trykket på diskene, nerverne, ledene, og de skaber også skævhed i rygsøjlen. Derfor ser vi så mange mennesker, der begynder at gå skævt, får den ene skulder højere end den anden, eller har forskellig smidighed på hver side, når de har ondt. Nu vil jeg vise dig en super nem måde at balancere spændingerne på og fjerne disse triggerpunkter, deaktivere disse triggerpunkter i nakken og lænden. Så vi starter med nakken, hvor vi laver en slags myofascial frigørelse. Vi arbejder med musklerne og bindevævet på samme tid. Start med at holde huden bag på nakken. Lad mig lige sænke kraven lidt, så du kan se, hvordan grebet er. Du skal holde sådan her, med fingerspidserne og håndfladen. Prøv kun at tage fat i huden her bag på nakken, ligesom en kattemor tager fat i sine killinger for at flytte dem fra et sted til et andet. Hold her, men kun så meget, at det ikke gør ondt. Jeg vil ikke have, at du kommer til skade. I denne position skal du nikke med hovedet, uden at lade huden slippe ud af hænderne. Bliv ved med at nikke så langt det er let og behageligt. 10 gange. Prøv at gøre det uden at skynde dig. Mærk bevægelsen, mærk denne dybe massage. Derefter, mens du stadig holder den samme position, du vil sige nej. Se, lad mig vende ryggen til, så du kan se, at huden ikke glider ud af hånden. Og at jeg laver bevægelsen så langt jeg kan. Jeg kunne gå længere her, men huden vil glide væk. Så ideen er, at det skal være super behageligt, så musklen kan slappe af. Efter at have sagt nej 10 gange, laver vi cirkler med hovedet. 5 gange til den ene side, og derefter 5 gange til den anden. Jeg er allerede blevet spurgt, om man skal gøre det med den anden hånd. Det behøver man ikke. Vælg en hånd, eller skift mellem den ene og den anden. Du kan også holde en pause for at hvile. Sig ja 10 gange. Hvis du er træt, sænk lidt, slap af og fortsæt derefter. Eller du kan endda skifte hånd. For at lindre denne muskelspænding og især deaktivere triggerpunkterne i lænden, vil vi bruge tommelfingerens spids på dette område her. Se. Ved siden af rygsøjlen. Ikke noget med at lede efter punktet oven på ryggraden, oven på knoglerne, oven på rygsøjlen. Det er på siden. Langsomt. Find et meget ømt punkt, meget følsomt. Hvis der endda er en knude under din finger, er det endnu bedre. Jeg fandt et lille punkt her, mere følsomt. Første del. Du skal lægge et let tryk. Jeg vil ikke have et tryk, der gør ondt, men bare så du kan mærke, at du rammer den knude, den spænding. Hold dette blide tryk helt stille. Bare slap af i 30 sekunder.
Og så holder du det samme tryk. Ikke tryk hårdere, ikke gå dybere. Det samme tryk fra start til slut. Vi begynder at lave bevægelser. Jeg vender ryggen til. Det er bedre for dig. Hold samme position, samme tryk. Og du begynder at bevæge, se, frem og tilbage. Indtil lige før det gør ondt. Du vil opdage, at i starten kan du bevæge dig mindre. Når du når midten af bevægelsen, kan du allerede mærke, at musklen bliver hård. Den stopper bevægelsen, og så vender du bare tilbage. Nej, du behøver ikke at tvinge det. Vi skal være venlige mod vores egen krop. Lidt efter lidt vil du se, at du kan. Lad mig vende mig om på den anden side, så du kan se bevægelsen. Se, lidt efter lidt vil du se, at denne muskel slapper mere af, og at du kan bøje dig fremad, uden at det gør ondt. Uden at den stopper bevægelsen. Første del. Let tryk i 30 sekunder. Og anden del. Hold det samme tryk og bevæg dig, indtil du mærker, at bevægelsen er fri. Sådan blev det endnu bedre. En svag rygsøjle mangler støtte, mangler stabilitet, den er ubeskyttet. En rigtig god måde at begynde at styrke den derhjemme på er i denne video. Du skal bare klikke her på skærmen. Og til dig, der blev hængende indtil nu, giver jeg dig hele denne sekvens af øvelser, uden klip, uden afbrydelser, så du kan trykke play og lave hele rutinen sammen med mig. Jeg stopper her. Stort kram og på gensyn.